Hej med jer, og velkommen til Stens Kreative Værksted. Og i dag, så skal vi have en ny skildetest igen. Ja. Og det er så derfor, jeg har købt en ny skjorte, fordi jeg synes, den passer dejligt i farven til det her skildting her. Så heldig igen at få et par ting til test for skild. Sådan en dejlig fin lille skruemaskine her, ja. Og så har jeg så også noget andet hernede, fordi jeg har faktisk også et dejligt bitsæt, ja. Og så er der også noget andet hernede, ja. En masse dejlige bolcher. Det vi har her, det er sådan en dejlig lille handlig skruemaskine, som har nummeret 2710. Og det her er en forbedret version af en, som hed 2636. Og 2636, den vandt en test i Gør-Det-Selv-bladet på styrke og funktionalitet, sat op imod nogle andre mærker. Nu ved jeg så ikke, hvad andre mærker det var, det blev sammenlignet med, men det skulle have været nogle kendte mærker, jeg ikke lige kunne finde ud af, hvad det var. Den her fætter her, den er på 4 volt, og så har den en styrke på 7 Nm. Og så har den en ladetid på 3 timer. Og det synes jeg måske lyder af lang tid, men det kommer så an på, hvor lang tid den kan holde strøm. Og også igen, hvad man bruger sådan en fætter her til. Og nu skal jeg så huske at sige, det har jeg glemt på nogle af de andre film, jeg har lavet, at der er 3 års garanti på sådan en fætter her. Med mindre man ikke selv piller ved den. Ja. Og nu vil jeg så lige prøve at se, hvad det gemmer sig i den her fine kasse her, fordi at ud over den her skruemaskine, så er der også lidt tilbehør til. Så må vi se, hvad der gemmer sig nede i den her kasse her. Fordi at ud over den her lille skruemaskine, så her i den her kasse her, der er der også nogle bits der, som man kan se her, så er den ikke særlig stor, den her. Og det sjove ved den her, det er at man kan dreje det her håndtag på en eller anden måde. Skal man lige se, om jeg kan finde ud af, hvordan man gør det. Der var den. Så den kommer til at vende sådan her. Og det kunne måske være lidt handling en gang imellem. Og den ligger sådan rimelig godt i hånden, synes jeg. Og der er faktisk også strøm på. Ja. Nu ser vi, hvad der mere gemmer sig ind i, fordi vi har jo så opladeren til den, fordi den skal lades op med en USB-oplader. Og så har vi så lidt bits og en bitholder. Og så har vi så instruktionsvejledningen her. Og nu har jeg så godt nok, som I så lige før, fået sådan en fin bitsæt. Men nu vil jeg så i dag til testen bruge det bitsæt, som er med til den her. Og sådan lige umiddelbart, så ligner det lidt meget noget, som jeg har set før, fordi at boremaskinen der, som jeg lavede en test på for så tid siden, var der også nogen her med, og det ligner faktisk hinanden temmelig meget. Nu vil jeg få lavet noget strøm på den her, så den er helt ladet op. Og samtidig med, så vil jeg så lige gøre klar til en test. Så er der power på. Der er sådan en fin, dejlig, grøn diode her, som siger, at nu lader vi op. Og nu er den max tilladte, ifølge hvad der står på kassen her, hvad jeg kunne undersøge. Den max tilladte skrue diameter er 5 mm. Men behøver man altså lade sig stande sig det? Det kunne godt være, at vi kunne prøve med nogen, der var lidt større, for at se, hvad der sker. Men der står så ikke noget om længden på skruerne. Så derfor, det jeg vil sætte op til nu, det er, at jeg vil teste til at starte med 2 forskellige slags skruer i længden
og i diameter. Og så når jeg så har lavet en god lang test med det, så bagefter, så lad prøve at tage nogle sådan rimelig gode store skruer, og så se, hvordan den så klarer det. Så har vi fået noget power på vores lille fætter her. Ja, og jeg har fundet en bitholder, den som var med, og et bits også her så. En lille bøtte her med nogle skruer i. Og udover det, så har jeg så klargjort sådan en net lille pind her. Ja, hvor jeg så har lavet sådan nogle sjove streger på her, fordi nu har jeg gjort klar til at lave sådan en lille udholdenhedstest på det her. Og nu må jeg se, hvor meget den klarer, fordi jeg har gjort klar til her, på den side her, at der vil skrue 100 skruer i. Og det er så sådan nogle dejlige gipsskruer, som er 3,8 mm i diameter og 35 mm i længden. Og nu er ellers den klar at sætte 100 skruer i her, så her ved siden af, så har jeg gjort klar til, at jeg vil prøve at skrue 50 skruer i, som er 5 gange 50 mm. Og hvis den så stadigvæk fortsætter, så har jeg så også noget andet bagefter. Men nu må vi se, hvordan det går med det her. Og nu bliver det så spændende at se, hvad den her fætter her, hvad den kan. Fordi at mit første hånds indtryk altid er sådan nogle små skruemaskiner her, at jeg synes, det måske er sådan lidt noget trist noget. Jeg kan bedre lide de der almindelige boremaskiner, men det kan være, at jeg bliver overrasket. Ja, men nu må vi hellere komme i gang med at sætte nogle skruer i her. Nu får jeg jo så mit førstehånds indtryk af det her, fordi jeg har faktisk ikke prøvet at skrue en eneste skrue i med den her endnu. Men nu må vi se, hvordan det går med det her sjov her. Prøv lige den første her. Nu hvis vi kører den rigtig vej, så kan det hjælpe mig. Det kunne måske godt være, at det kommer til at tage et stykke tid, det her. Fordi jeg er faktisk overrasket over, at jeg er faktisk overrasket over, at den kæmper sådan med de her skruer her, når de ikke er større. Vi prøver lige at tage en mere her. Nå, nu fortsætter jeg lige et stykke, Anna, så vi se, hvor meget den klarer. Nu er jeg kommet til skrue nummer 14. Og jeg må desværre sige, at sådan indtil videre, så er jeg ikke helt vildt imponeret af det her. Fordi jeg synes godt nok, den skal arbejde hårdt for det, for at få de her skruer her i. Og jeg er måske lidt i tvivl om den kan klare at sætte 100 af dem her i. Nu er jeg blevet enig med mig selv om, at jeg kører ikke alle 100 her. Fordi at for det første, så tager det godt nok lang tid at skrue de her skruer i. Og for det andet, så synes jeg godt nok, at den arbejder hårdt for det. Og nu kan man måske se forskellen her, fordi over den side her, mit træstykke her, der er træet lidt løsere end det herover. Så herover der skal den arbejde meget mere for at få skruen i. Den kan godt nok godt skrue dem i, men det tager lang tid, og jeg synes, at den måske er belastet rigtig meget ved at gøre det her. Nu kan man se, nu kommer jeg over den side, hvor træet er mere hårdt i det, så skal den godt nok arbejde for det. Nu tager vi lige den sidste her, og så vil jeg prøve nogle andre skruer.
Nu har jeg lige fundet mig et andet bit her, fordi at de næste skruer, jeg prøver her, det er med Torx-kærve i, og nu er de jo lidt længere og lidt større, dem her, så nu er jeg godt nok spændt på at se, hvad der sker her, om den overhovedet kan vride dem her i. Nu må jeg lige prøve her. Kom så, kom så, kom så! Det går virkelig ikke, der. Jeg er ikke sådan helt vildt imponeret, men jeg var forberedt på, at den der måske kunne klare det helt vildt. Men nu har jeg fundet nogle andre skruer, og det er så i den størrelse af skruer, som at jeg vil sige passer til sådan en maskine, hvis man skal gå og rode med nogle ting. Fordi at, nu har jeg fundet sådan nogle her, ja, som er, nu skal jeg lige kigge her, men jeg kan ikke huske det, 3,5 x 30 mm. Og det tror jeg måske, det passer lidt bedre på den der maskine der. Og nu lad os så prøve sådan lige forlængelse af de her gipsskruer her, og så prøve at skrue nogle stykker i herhen, fordi at, det tror jeg, det passer meget bedre til den der. Nu prøver vi lige, sådan for sjov skyld, jeg har lige fundet 10 af de her skruer her. Og nu lad os lige prøve at fyre dem i her, fordi det tror jeg måske er lidt sjovere det her. Så nu, sådan som den kører nu, der kan jeg meget bedre lide at bruge maskinen, fordi det der med, at den sådan skal kæmpe helt vildt for at sætte skruer i, det synes jeg ikke er skide godt. Så mest for at skåne maskinen også. Men stadigvæk, så synes jeg måske, at det her, det går for langsomt. Så, nu har vi skruet 60 skruer i med den her, ja, så næsten 61. Men en ting, som man måske er lidt overrasket over, det er, at den ikke bliver varmere, end den gør. Så meget, som den skulle arbejde for alle de skruer her. For nu har jeg prøvet så godt, som jeg kunne hele tiden at holde gang i det, så køre hele tiden med den. Men, jeg synes ikke om den her. Jeg er lidt overrasket over, hvor dårligt jeg synes, den han klarer det, fordi at eftersom at det her er en forbedret version af en, som skulle have været bedre end kendte mærker, så vil jeg sige, at hvis det her det er bedre end nogle af de kendte mærker, andre kendte mærker, så vil jeg måske være lidt skuffet, hvis jeg købte noget andet, fordi at hvis jeg havde købt sådan en her, så ville jeg måske nok have følt mig lidt snydt. Sådan en fætter her, den koster 275 kroner. Og så vil jeg så sige, at jeg vil nok hellere smide omkring det dobbelte, og så købe sådan en her i stedet for. Og grunden til, at jeg vil gøre det er jo, at jeg kan godt lide, at man har kræfter i overskud, når man laver nogle ting. Også når jeg går og laver nogle ting her i værkstedet, så har jeg nogle gange gang i to maskiner på samme tid. To boremaskiner, fordi så har jeg en boremaskine, hvor jeg har mit bord i, og en anden boremaskine, hvor jeg har bits i til at sætte skruer i med. Og jeg havde faktisk håbet på, at den her kunne klare det meget bedre, fordi så kunne det her godt have været sådan et fint supplement til, at man ikke behøves at have to boremaskiner. Fordi så kan man for eksempel bruge den her som skruemaskine, i stedet for at have to boremaskiner. Men det vil jeg ikke gøre i hvert fald. Jeg er lidt skuffet over, at den ikke klarer sig bedre, den her, må jeg sige. Sådan afslutningsvis, hvad kan jeg så sige om den her? Det fede, jeg kan sige om den her, det er det her med, at man kan dreje det her håndtag. Det kunne måske være handy nu, hvis man skulle rode med nogle beslag i en skuffe eller et eller andet, hvor den ikke fylder ret meget. Men jeg tror, hvis jeg kommer til at stå og rode med sådan noget, så vil jeg nok hellere bare bruge en skruetrækker i stedet for. Og det, som jeg synes, der trækker ned på den her, det er sådan det, som jeg snakkede om lige før. Den har ikke de kræfter, som jeg havde håbet på, den havde. Og samtidig med, så synes jeg også, at
det der med, at det tager 3 timer for at lade strøm på den, det synes jeg måske også, at det er lidt træls, fordi at man skal i hvert fald forberede sig godt, når man skal bruge den her, hvis nu den er helt død for strøm. Men alligevel, så kan man sige, hvis det kun er bare sådan nogle meget, meget små skruer, man skal rode med, og nogle små ting, hvis man har meget af sådan noget, går og pille med, så kunne det være fint nok, men det, som jeg bruger værktøj til her i værkstedet med, og alle mulige andre ting, så er det sådan lidt en blandet følelse. Men, selvom man nu har sådan lidt en blandet følelse med den her, så lad os stadigvæk fortsætte med at lave lidt test på den her, fordi at, jeg har et projekt, der skal i gang med, hvor jeg vil prøve igen at bruge den, som man kan sige, maskine nummer 2, med at bruge den som skruemaskine, samtidig med, at jeg har en boremaskine. Og så vender jeg lige tilbage til, på et eller andet tidspunkt, hvad mit indtryk så er af den. Og det var det.